har tidligere lavet en video om, at jeg vil få sat dyrehegn. Om at det var min nabo, jeg fik min nabo til at sætte de her stolper eller pinde, eller hvad nu det hedder, og så skulle jeg selv sætte hegnet på. Det har jeg gjort meget løsligt, så nu er mine to haveafdelinger, de er hegnet ind, og hurra for det. Fordi der er simpelthen lidt rådyrene går rundt omkring uden for hegnet, og alt det, som står uden for hegnet, det er altså også blevet spist af rådyrene. Så det var altså bare på høje tid, og jeg er så glad for det her hegn. Det sidder ikke fuldstændig fast, det er bare hængt løs på. Som man måske ikke kan se. Jeg skal se, om jeg kan fange det. Det gør nok noget modlys. Ja. Se, der er... Jeg har bare lagt hegnet oven på det her rør, og så sat sådan en hegnsklampe i. Nu er den her lidt stram. Men den er bare sat løst i. Kom en bil. Men den er bare sat løst i. Og så kan jeg stramme det op senere. Men det har simpelthen bare været alle pengene værd med det hegn der. Jeg er så glad for det. Så nu har mit læbælte en chance at have et billede af noget af det. Og det her læbælte bliver altså sat i marts 2014. Så det burde være dobbelt så højt, men det er det så ikke. Fordi de her rådyr, skal jeg se om jeg kan finde skade. Nej, det kan jeg ikke. Hænderne, de har markeret deres gevir, eller revir hedder det, ved at skrabe deres opsæt, som det hedder, når det er et rådyr, imod grene. Det kan man se her. Ups. Her kan man måske fornemme, at barken er dernede. Der. Barken er skrællet af, på grund af, at han har skrabt deres gevir opad. Og så afsætter de en duftmarkering med nogle kirtler, for at sige, at det er altså her, at de bor. Så de her armplanter har jo ikke haft en chance. Men de har i år, og selv min syren, de vil komme. De arter, jeg har valgt til læbbilledet her, det er blandt andet syren, og det er benhvede, og det er liguster. Og det er sargensæble, og det er fjeldreps. Og det er tut. Og det er hassel. Og mange af arterne er, og så er der mange blomstrede ruse. Arterne er valgt efter, at de skulle være fuglevenlige. Så er de så også rådyrvenlige, fordi de spiser skuddene. Og så er syren og benhvede det valgt, fordi jeg kan godt lide syren, og Kasper kan godt lide benhvede. Det er simpelthen bare så fint. Prøv at se den her, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Fint. Ej, men forste kønner. Det her læbel, det har altså også været lidt udfordret af, at det er på lerjord, og det er mere lerjord. Det er meget drænende. Det er ikke godt, når man planter noget nyt.